Kære FOA Randers medlem, du har fået en grøn kuvert med posten, hvilket er uafstemningsmateriale til overenskomsten 2013-15. Jeg vil som FOA-formand i Randers anbefale dig, at du stemmer, sådan at vi bevarer den danske model, hvor det er arbejdstager og arbejdsgiver, der beslutter overenskomsterne. FOAs hovedbestyrelse har anbefalet et ja til overenskomsten, ikke fordi at det er et prangende resultat, men fordi det er det bedste opnåelige nu. Du har 3 muligheder for at stemme. Du kan enten brevstemme, eller du kan stemme på sms eller på computer. Allervigtigst af det hele er, at du husker at få stemt til din overenskomst. Det er det arbejdsredskab, du skal arbejde med fremadrettet. Tak for din indsats.